Og når man sådan går rundt på et loppemarked i Herrenlukøjen og forestiller
Og så siger du til mig, hvis der er alarm. Ikke også? Alarm, altså hvis der er noget, der kan inddrives. For så tager jeg med store buller. Han er egentlig bare nede for teknikken, men han ser sådan lidt kraftfuld ud og er sådan lidt råben og lidt... Der har vi ham! Hej, Buller! Jørgens, hvad så? Ja? Skal du ud og inddrive? Det var ikke længe. Nu skal Bolette lige finde det, vi har. Hold op. Me too. Jeg vil Buller. Han er super fræk. Og han kommer i sit inddriver antræk. Og tager vi ud og skræmmer folket op. Og vi har altid mulighed for at finde penge, så lever vi Hvad så med det? Ja, jeg tror nok, jeg har fundet noget. Der er læst noget med en svømmehal, der måske skal rives ned. Ja, og så er der sådan noget med nogle kolonihavehus, som måske... De er vildt kedelige. Det er så meget venstreorienteret. De stemmer alligevel. Find noget større. Find noget, der er større på det. Det gør det. Og så er der Augustenborg ude på Augustenborg. Det kan se. Mor? Altså, hvorfor har du solgt min hest? Francisca? Ja? Det er således, at vi ikke kan være sikre på, at vi kan opretholde stutteri. Så hvad? Jeg er første berider af vores stutteri. Ja, det ved jeg godt, men det er sådan, at vi har måske ikke lige fået fortalt dig det før, men Augustenborg er faktisk kun til låns. Til? Undskyld. Hvad? Ja. Vi har gjort det af Bornholms Kommune. Hvor? Som i for et par generationer siden. Hvor? Der var ikke noget. Hvorfor har vi overhovedet lavet noget med den uschammerende borgmester? Det var ikke ham, det var hans forgænger for længe siden. Det var faktisk tilbage i hvorfra? 1840. Okay, så er det svært lidt. Hvad er for noget demokrati? Jeg har altid haft en lort her, det her slags. Hvad er det for noget? Ja, det er noget, vi har indført for at få fred for alle de der bønder. Det kan ikke Så være kan vi rigtigt. stemme, og så har vi fred. Jamen, men så må det være sådan lidt, at jeg der får lov til at beholde det her i 150 år, og så kan du komme med din demokrati på det tidspunkt. Kan vi sige det? Ja, vi kan godt lave den lille aftale. Ja, det skriver vi jo på det. Så Så er det sgu nok, der har været en revolution, inden at det kommer. ved du hvad? Vi skriver det ikke på et stykke papir. Det kan jo forgå. Hvem ved, hvad der vil ske i fremtiden? Måske når man slet ikke på papir mere. Nej, vi skriver det på bagsiden af dette store, flotte fuglebad. Vi hugger det ind. En aftale mellem to æresmænd. Ja. Vi lader vente 150 år, inden det der demokrati kan indfinde sig, og indtil da er Augustenborg mit frit. Ja, til den tid så finder de nok på noget nyt, der kan give problemer for demokratiet. Flash forward. Ja. Altså som i hvad, mor? Ja, men det var den aftale, der blev indgået. Det er lorte aftale. Hvad? Under fuglebadet, der der. Hvad er det der? Nej, nu passer du lige på. Ej. Og det er så grimt. Jeg har faktisk været ved at smide ud på gangen. Det skal jeg ikke gøre det så meget. Hvad nu? Jeg får lige en mega god idé. Hvad? Det bare forsvandt. Hvis vi bare... Kommunen
så kører jeg samtidig derfra. Du er hovedet, jeg er musklerne. Vi hedder Jørgens, og jeg kommer fra teknisk og forvaltning fra København, Bornholms Kommune. Ja, Ulla. Og det er Ulla, vi tager med. Og vær venlig at tage hatten af, inden I betræder disse sale. Undskyld. Det er også. Skal jeg tage skoene af? Ja, tak. Der er så meget så smølfefutter, man kan tage ud på der. Det er bare en lille hul i sokken. Det skal man ikke tage sig sådan en hel dag. Ja. Så skal man ikke. Ja, nå. Det drejer sig sådan set stille og roligt om at komme ind i forhallen. Det stod der. Ja, hvad drejer det sig om? Det drejer sig om, at vi er fra kommunen. Vi er fra kommunen. Og det vi gerne vil sige, det er, at vi er kommet for at indfri. Vi er kommet for at tage det, der er vores. Og det, der er vores, det er altså Augustusborg. Nu er det sådan, at jeg tænker, jeg har måske lidt tid at løbe på. Som jeg husker det, så skulle der gå et halvt år, og man blev varslet til man skulle. Ja, det står her på fuglebadets kant. Det er lidt svært, det er næsten visket ud, men det betyder jo, at jeg kan faktisk finde noget, som kunne vende folkets stemning. Og hvis de stemte om, at jeg blev holdt af Augustenborg, så var det sådan, det blev. Eller hvad? For er det demokrati at gå imod folkets vilje, fordi et parti er i forvandling, siger noget gammelt pjat. Hvis folket stemmer om det vil være alt. Det kan jeg godt høre, du har en klar pointe med. Så kan vi ikke aftale, at det har et rigtig fint møde, og jeg tænker, at hvis vi sætter en lille folkeafstemning op her om et par måneder, så kan vi jo se, hvad folket vil. Ja, det er for fanden. Vi kunne jo bare tage det der fad med. Ja, må jeg Jeg bare kunne have måske lov? komme til at blive sat på gulvet. Vi må ikke tage fadet med, og vi må ikke forurette nogens ejendom. Så nu går du til skolen. Kom til skolen. Pas på hestene, når I går ud. Hestene? Kom, der var hesten. Nej, jeg skal bange på hesten. Lykke til. Råd! Familieråd Bernhard, kom. Franziska? Ja. Idéer ønskes. Vi skal gøre noget, som er så vanvittigt populært i befolkningen. Instagram, mor. Instagram, så meget. Vi sætter studeriet på Instagram, så laver vi noget happening, noget økologisk, og noget med, at man skal komme, og så kan man fodre en økologisk hest, og så kan man se, at vi har enormt fedt her på vores gods, og jeg er førstbryder. Og så kan vi simpelthen... Folk får stor bededag igen. Stor bededag? Ja, på Bornholm. På Bornholm. Vi holder på Bornholm. Stor bededag på Augustenborg. Ja, så hvis man stemmer på os, så må man godt holde stor bededag. Og også anden pinsedag. Er den ikke også blevet afskaffet? Ellers så kommer vi om lidt. Vi skriver den ned. Ja, det kunne jeg. Men heste, ja. Heste er noget med følg. Kan vi have noget, der er dyrebørn bedst? Ja. Altså, Staff Quality, hun er i fugl, og det bliver lige om lidt, faktisk. Vi godt sørge for, at det er pænt, og tage nogle nuttede billeder. Kan vi lave noget med grimme fødsler, Staff Quality? Hun grimme fødsler, hvor hun laver smukke fødsler. Så vi laver hestepartiet. Hestepartiet, som lover stor bededag tilbage. Det er svært at forbinde, måske. Så. Man kan da bare have et partiprogram med sådan lidt spredt fægtning der. Ja, det er sgu da. Bededagspartiet. Stor bededagspartiet, ja. Som har som sit hovedpunkt at bevare Augustenborg. For vi kan bo der. Ja. Altså, det er meget vigtigt, at der skal ikke komme alt muligt at bo her. Men vi kan måske være nødt til at åbne det lidt op, ikke? Okay. Ja, det kigger vi på. Hvis vi nu starter med at lave et lille offentligt møde, for at se, om der er opbakning til det. Ja.
sammen er kommet. Jeg hedder Louise Jensen, og jeg er fra Skolebladet. Jeg vil bare høre, om der er mulighed for at komme og ride på de heste, og om man også kan få en halvparten. Ja, det tror jeg da nok, man Det kan man sagt, det er helt garanteret, det er faktisk et af vores nye krav. Der er ikke noget for det træk, vi har fast på det krav. Man skal kunne komme hos os, ride på heste, på hele part og på halvpart. Ja, og vi kunne lave en ridelejr om sommeren. Og må man så godt tage nogle af sine venner med, og se om de ikke går, om de ikke går på en hånd. Det må man rigtig det må gerne. man gerne. Det må man gerne. Ja. Jeg hedder Bent Larsen. Jeg kommer fra Kirkeforeningen. Ja. Er I godt klar over, at det her det er hellig jord? Og at den ridehal, der ligger uden over hele venstre side af hele systemet, er utrolig vigtig historisk betydning, og at der faktisk ligger flere vikinggrave dervej. Vi tænkte på nogle friluftsgudstjenester, der sådan kunne på en eller anden måde give det lidt. Var det noget? Og det er netop derfor, det er vigtigt, at kommunen ikke får fat i grunden og bygger de der forfærdelige huse. Når de kan finde på at bygge huse der. Ja, lige præcis. Ja. Feriebolig, Danbolig, Sommerland. Sommerland Sjælland på Bornholm. Ja. Sommerland på Bornholm. Lige præcis. Hold da op, det er jo djævelskab. Det er djævelskab. Det er satan og djævelskab. Noget med, de pusher og freezer til børn og alt muligt. Er det rigtigt? Det skal vi ikke have noget af. Men det er da godt, at vi har nogle dygtige og driftige mennesker, som jer, der er i øens interesser. Jo tak. Tak fordi I kom. Jeg siger tak og farvel. Ny scene. Ja. Var du ude på mødet? Ja, det var. Det var vel forhåbentlig en kæmpe fiasko. Det var faktisk, det var helt vildt stor opbakning Til hvad? til at Augustenborg bliver til sådan et stor ridecamp, der er åben for alle, der gerne vil noget med heste, og som holder fri på store bededag. Altså, jeg tænker, at der var mange Jørgens. Hvor mange var der? Var der mere end... Jeg talte både mine fingre og mine tæer. Jeg var slet ikke færdig med bare fastræk. Okay. Virkelig meget moderne. Så der var over 1000. Det kunne det godt have været. Og vi har givet slet ikke for, at der var nogle moddemonstrationer, eller nogen, der benyttede lejligheden til at være kritiske. Ja. Bent Larsen var sådan set. Hvad siger du, Buller? Hvor har du været henne? Der var en lille moddemonstration. Det var mig og Mester Erlandsson. Og du kom til skade. De var ikke for mange. Du har brækket kravbenet nu igen, Buller. Det er som indgår, faktisk. Det er ikke galt. Jeg tror ikke, jeg kan bange flere nu på Bornholm. Ja. Og Erlandsen, han tog færgen. Er Erlandsen flygtet? Jeps, Ystad. Ystad? Ja. Til Sverige? Ja. Jævla svenskere! Ja. Folket er i gaderne, de råber alle sammen. Men de bare vil have Augustenborg. Vi vil have Augustenborg. Vi vil have Augustenborg. Vi vil have Augustenborg. Hør dem ude i gaderne. Nej, det er jo ikke stort. Jeg er en stor fiasko. Jeg er slet ikke særlig god. Og da jeg flyttede fra København for at komme væk fra min søster, troede jeg var i Sikkerhavn. Men jeg er stadigvæk en stor
bukser. Og ja, der er mange ting, de kan hjælpe mig med, de der små piger. Så kan de bare vimse rundt og nætte mig lidt op og sørge for, at jeg kan gå rundt og være beviderisk. Jeg har sådan set hende der fra skolebladet, Louise. Ja. Ja, hende har sådan set lovet. Ej, hende der næste. Ja, jeg har sådan set lovet, at hun må være leder af det, fordi hun er så organisatorisk dygtig. Nå, så hun kommer nu? Ja. Altså som i lige nu? Ja, som lige om et øjeblik. Som i lige om et øjeblik, så går jeg også lige på toilettet. Ja, du må hellere gå ud og nætte dig, fordi jeg tror, hun er ved døren. Gud. Ja. Måske skulle vi. Nå. Hej Louise. Hej, hvor har I glædet for meget til at komme. Ja, det har vi nemlig. Ja, det har vi nemlig. Kom du bare ind. Tak. Ja, og du behøver ikke tage noget blot på knæene. Det er helt fint. Jeg kan heller ikke kaste så mange ting, så jeg er ikke så stor. Nej, det er også okay. Men Louise, Ja, vi har lagt et lille føl der. den er sød. Den er død. Nej, det var bare det sagde. Den sidder så og sover. Ja, den er sød. Godt. Nu bliver du jo leder af ridelejren. Ikke sandt? Ja. Ja. Får jeg så en slags hat eller noget? Ja, Så hun er lidt om min skal vi se. Det store dejlige keramikfad i Bornholmsk granit. Hvad skal jeg bruge det til? Det skal du tage med. Det var meget tungt. Tag med ud i verden til hestene. Hvad så? Hvad hvis de kan drikke af det? Det vil være så fint. Og det er vigtigt, at du ikke viser det til nogen. Okay. Så forsvinder hestene. Nå, det går ikke. Der skal lige drikke det her. Jeg synes ikke, der kan være så meget galt i det. Nå, og det var lidt tungt. Ja, det er meget fint. Ej, hvor er det tungt. Det er så fint. Ej, hvor er det Og så tungt. finder vi en rigtig fin hat til dig, der viser, at du er formand. Ej, hvor er det tungt. Hvor er det meget mudder herude. Ej, jeg synes, jeg dykker ned. Ej, jeg dykker ned i det her mudder. Jeg dykker helt ned. Susie, Ja, på vej. vi er på vej. Du er... Jeg tror, vi er på vej ind og lave den her folkeafstemning snart. Ja. Er du klar til at ringe til kommunen? Og Susie, der er liv i verden igen. Det er jo noget. Sig det bare. Det er fuldstændig ligegyldigt nu med de der klippede hækker og alt muligt, fordi der er jo... Men jeg tænker, der er telt overalt, og de der hestepiger, der er fuldt over det. Det går over. Demokratiet er væk. Ja, men lige om lidt, så bruger vi det til vores fordel, når vi får det til at stemme op til det. Ja, så det er det, vi gør. Så bestemmer vi. Ja, så bestemmer vi det. Ja, ja, så jeg tænker, ja, nej. Pas bare lige. Jeg tror, der er en, der banker på døren. Jeg skulle lige til at række på. Det er jo Jørgens fra dem fra kommunen. Det er Jørgens fra kommunen. Ja, Jørgens fra kommunen. Jeg kommer for, ja, jeg har taget et lille flag med for at ønske tillykke. Jo, tak. Til Til Augustenborgs store kulturelle succes.
Klippemaskinen er tom. Klippemaskinen er tom.